Agil ledelse handler om at kunne tilpasse sin ledelsesstil til den aktuelle opgave, man som leder står overfor. Agil eller tilpasningsdygtig ledelse er evnen til som leder at kunne navigere i den til stadighed større kompleksitet og foranderlighed, som vores organisationer opererer under. Forskningslitteraturen peger på, at den agile leder er karakteriseret ved ikke at udleve en bestemt type ledelse, men tværtimod formår at balancere forskellige ledelsesstile afhængig af situationen, konteksten og opgaven. Vi kan se i data om ledelsesadfærd, at de ledere, der på bedste vis formår at tilpasse deres ledelse til situationen og opgaven, først og fremmest skaber balance imellem det at lede styrende, altså at tage kontrol, træffe beslutninger og stille krav til medarbejdere, og på den anden side at lede understøttende, altså det at bemyndige andre, involvere andre i beslutninger og støtte op om medarbejdere. Samtidig så formår de at balancere imellem det at lede strategisk, altså at sætte retning, generere vækst og drive innovation, men det at lede operationelt, altså det at sikre eksekvering, holde fokus og sørge for orden. Forskningen viser, at jo mere kompleks og foranderlig verden den bliver, desto mere er der brug for tilpasningsdygtige eller agile ledere, der ikke sværger til en bestemt type ledelse, men tværtimod formår at tilpasse sin ledelse til situationen og opgaven.